Hej alle sammen til en video, der jeg skal finde med RLCraft. Yeah, som vi kan se, der er nogen, der blev stacked op, ligesom jeg sidst, før inden jeg døde. Okay, det skal jeg var. I hvert fald, hvis jeg dør nu, så tror jeg ikke, jeg vil grind op. Så vil jeg få vist det på video og grind op. Fordi jeg ved ikke, om I vil se mig grind op til det sådan her god. Det er faktisk fint og spændende. Men indtil videre er jeg bare... Men det er vi skal videre. Så vi kan se, at jeg har fået noget godt armor. Water bucket. Altså, en water bucket faktisk er vigtigt, så kan man drikke hele tiden. Jeg skal bare satse på, at man ikke får parasites. Det er ikke så godt. Lige nu prøver jeg bare at escape det her snibber. Jeg kan overhovedet ikke komme ud af det. Det er sådan mega langt. Og jeg har næsten ikke noget mad. Jeg har det her mad tilbage. Jeg har også fået iron tools, næsten fuld iron gear, en bue, golden apples, guld, det er shield kan jeg ikke bruge, de her 2 tools skal jeg ikke bruge. Grund af en eller anden grund skal jeg have opgraderet. Den her for at bruge øksen, den her for at bruge pickaxen, og den her jeg tror det er level 4 for at bruge, nej buen kan jeg godt bruge mindre. Og den her skal være level 12 for at få bruge shield her. Så ja. Wait, hvad er det der? Explorer. Lige nu leder jeg egentlig efter en village, så jeg kan få sat mit waypoint, så jeg kan lave en base, så jeg kan prøve. Så jeg skal sådan begynde at blive stacked op. Fordi at, når jeg har fundet sådan 2 villages indtil videre, men jeg får ingen af dem her waypoint. Jeg vil ikke finde waypointet på dem. Så det går lidt irriterende. Wait, måske kan vi faktisk. Yes sir. Wait, kan vi bruge den her nu? Vi kan bruge iron pickaxe nu. Yeah. Og så. Hvor meget mangler vi til den? Var det ikke? Jo. Så mangler vi heller ikke så meget der. Vi kommer bedre. Fætter. Wait, han spawner. For jeg også spawner ikke nu. Wait, den er ikke på easy. Nej, den er på easy. Vent. Oh my god, der er endnu en farm. Wait, jeg tror jeg måske jeg kan bruge min økse nu også. Hvis den her farm var lidt mere. Jeg kan godt få ude til at crafte om til hvad sådan hedder brød. Men jeg tror jeg er fin på mad lige nu. Jeg har ikke så meget inventory space. Fedt, der er mange spawners. Men så med at de giver fint XP. Det er sådan en god måde at få XP på. Okay, her. Prøv det. Vi skal gøre det. Jeg skal bruge min økse, nu kan jeg. Okay. Nu skal vi så bare have en defense op. Ja. Defense op, så jeg kan få diamond armor. Nej, diamond tool faktisk først. Yeah. Så min mining skal op, og min defense skal op for nu. Og så bagefter skal min, hvad sådan noget der. Krig noget også op. Prøv at jeg kan ikke huske det her. Attack også op. Yeah. Mining er vigtig, og defense vigtig nu. Så skal vi få diamond af dem. Diamond armor og diamond pickaxe. Og så skal vi også have diamond sword. Det er rimelig needed. Og lige nu, har vi ikke så meget levels. Det var mega godt, vi fik så mange levels lige der. Det hjælper. Jeg er nede dernede. Jeg er også der, hvordan man crafter bandage. Jeg kan ikke godt drikke derfra. Nu er problemet bare, at jeg kan huske den, hvor jeg kom fra. Jeg kom derfra, kan jeg ikke? Jo. For når jeg lige inden jeg startede med at record, kom der, hvad sådan hedder, en omret. Nej. Jeg kan ikke dø nu. Og jeg ved, alt sådan noget der, det går en pink, så jeg skal aldrig ned i det. Det har jeg lært. Det der, det er ikke godt. Det må være farligt. Jeg tror ikke, det er godt. Wait, hvad? Der er noget. Wait, lad mig lige hælde ben. Nej, det er ikke fedt.
Nå, lige inden jeg startede optagelsen, der kom blot nu. Så det var meget ukul. Det var rimelig tæt på, at jeg døde der. Eller ikke rigtigt. Jeg blokkede mig i en væg, og så stod jeg bare hele natten. Det var derfor, jeg ikke optagede det. Det var fordi, at jeg stod egentlig bare inde i en væg og ventede til det over. For jeg så en YouTube-video med det, og det var sådan... På YouTube-videoen var det i hvert fald virkelig svært at klare. Nej, jeg skal ikke klare. På YouTube-videoen var det i hvert fald virkelig svært. Og jeg tror overhovedet ikke, jeg er klar til at kunne dræbe det nu. Så jeg gemte mig bare. Det virker til gengæld også rimelig godt. Kom, der først lige her. Der er endnu en flere stykker. Jeg skal bare bruge et waypoint. Så er jeg glad. Det er så... Det er det mål, at få et waypoint. Nej, jeg lægger. Det er ikke så godt. Kan ikke lide, når jeg lægger. Når jeg lægger, trykker jeg altid escape, sådan det vi spiller pauser. Så hvis jeg går videre ind i spillet med min skærm er frosset, så kan jeg ikke dø. Jeg kaster igen, men ja, mindre chance. Det kan være... Nej! Der... What? Wait. Nej, det her er på begge sider. Nej. No way. Oh my god. Nej, slet. Minus. Det her er ikke så insane. No way. Nej. Jeg tror, jeg er nok kun nu. Jeg går efter Iron. Iron er det vigtigt her. Nej. Hvorfor er det Iron nu? Wait, hvor er resten? Oh my god, der er Iron. Collect det hele. Man kan også sådan mine den lidt, og så mine den her lidt, og så så vil den ikke miste sin progress. Så vil den stadig være minet lidt. Nej, det her må være en af de bedste ting i hele spillet. Når den er Blood Moon, hvis jeg tænker, at jeg bare kan slå igennem den, så stod der en grund, jeg var ikke træt nok til at slå igennem. Så det kan man ikke. Der står, at du ikke er træt endnu. Det vil da bare gøre hele natten. Indtil Blood Moon er over. Så de har fikset, så man ikke bare kan slå igennem det. Det gør det lidt meget sværere. Der er Iron her. Man er på accident. Det var svært. Nej, de skal falde ned. Nå. Graver lige lidt ud her. Stenfylder. Sov. Den kan jeg ikke sove. Mega sulten. Nej, jeg vil faktisk se, you don't feel tired enough to sleep. Jeg prøvede så virkelig meget at sove, men det kunne jeg ikke. Måske står der også, jeg døde på et tidspunkt. Først, det gør der lukket ikke. Skal jeg sige det sådan lidt siden jeg sidst døde. Jeg fandt sådan et eller andet godt sted, som havde Iron Svær og Chainmail Armor, og så fandt jeg bare en hel Iron, så ja. Yeah. Så blev det bare helt dårligt. Jeg tror, jeg gik lidt for højt. Iron er stadig hernede. Jeg burde jo få Iron. Jeg ved ikke, at der er nogen, der siger, at den her er god eller sådan noget. Tror jeg i hvert fald. Jeg mindes det. Mens jeg så en, der sagde, at det var den her, der var god. At den her var bedre end Iron. Det føler jeg bare godt. Den har... Ja, det er ikke bare, hvor meget man skal have i den. Hver gang også står der en med god i sådan der. Og ja, så står ikke det. Der står Loki. Det eneste står det der bunden. Minus defense 8. Men det er jo bare inde i skillet. Det er bare det... Bare det her, man skal bruge. Hvor det faktisk står. Jeg tror måske det er det der... blå noget. Det der 13 plus. Det er det.
Så er det mening. Wait, så er den faktisk måske god. Eller er den? Nej, jeg tror... Ja, han sagde, at den var god. Fordi den ville give en boost eller sådan noget. Men jeg kan se, at jeg har fået min kvalitet på den der crumbling. Så derfor er den alt muligt minus effekt. Så jeg kommer ikke nok ikke til at bruge den. Så vil jeg hellere bare bruge en normal iron. Måske, det ved jeg ikke. Jeg har fundet counter til de der grimme mermaids, eller hvad de er. Man sejler bare væk. Så først, når de attacker dig, så stjæler de der, eller sådan, der er sådan fuldstændig bare trækket væk. Du vil også trække ud af din båd. Så mister du din båd. Men det er derfor en ekstra båd. Det er min hotbar. Altid. Så hvis de kommer og stjæler min båd, så sejler jeg bare, hvis jeg tager en ny båd, ser den, og sejler væk. Og så er jeg ved ikke, om de cooldown eller sådan noget. De kan ikke attack mig mere end 2 gange. Der er guld her. Men sådan en diamond. Der er no way, det fandt det gjorde det. Er det sådan... Har jeg lootet basic det hele sted? Oh, wait. Min krop lover? Nope. Hvis den er dør jeg fully. Hvis den er dør, så dør jeg fully. Kan jeg spotte noget herfra? Det burde komme derfra. Der er meget der. Wait, jeg kan vist også lave... Prøv at lade på. Jeg graver lige ind her. Jeg bygger lige en lille... Ja, bare et lille rum, jeg kan være i. Til at smelte. Sådan der. Wait, her er 100 kul. Det har jeg. Boop. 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 Split. Sådan her. Jeg stadig en helt lille sten tilbage. Jeg troede, jeg craftede det hele om. Nu er den her økse vil bruge lige før. Det er godt min ven. Nu kan jeg både iron armor. Nu kan jeg næsten fuld. Jeg kan bruge fuld iron nu. Og tage en iron shield, du stadig kan. Men, fint. Nej, kan jeg ikke lave det her om til iron? Shield. Er der ikke sådan en iron shield, hvis man går fra den her, så den her? Jo, det er der. Man skal bare defense i 8. Den har 10. Shielding power 10. Wait, what? Så kommer guld bagefter, men den har kun 3 shielding power. Og så diamond. 2. Men jeg har ikke engang nok. Man skal have 16 defense i den. Hvor meget af den her nu? Okay. Yeah. Så tænker jeg definitely, at vi skal lave et nyt godt shield. Jeg vil først lave den her, så boop. Boom. Og så kan man kaste det her. Nej. Hvor er det ud? Yep. Opgraderet shield. Hvor meget iron har jeg? Lad os lige se. 16 plus 3. Ja, 19. 19. Hvad kan vi gøre med 19 iron? Lad os lige søge. Iron. Vi har... Wait. Kom til at skåle lidt for meget. Vi har en bucket. Men vi har toolsene. Ja, hvorfor det her inde i iron? What? Okay. Jeg mangler kun chestplate armor. Det kan vi selvfølgelig godt lave. Hvad mangler vi ellers? Ja. Og ja, det er også nogle potions. Der er også fisk. Wait. Man kan lave forskellige våben. Hvis vi skulle have bedre iron våben. Jeg fik at vide, at den her, den skal vi ikke have i starten. Vi skal have... Hvor er den hen? Den er helt sikkert... Jeg kan ikke finde den. Jeg ved godt, hvordan man laver den i hovedet. Så man skal have en stick. String til at få sådan. Boom. Et saber. Lad os lige se, så den har... den er short quality. Så den attack speed er 1,6. Og minus 40 attack damage. 4. Nej.
Den har 4. Wait, Loki, hvorfor fik jeg at vide, at den her var bedre? Det ser sgu da lort ud. Prøv da. Nej. Nå. Rip den. Wait, 15. Og den her har... Ja. Nej, det er lige meget. Det kan godt være, at han sagde, at den var bedre. Den er også i crumbles, så det... Boom! Nej, mit svær. Der. Men var der et eller andet svær, der skader meget? Men jeg ved, at den her kan man sådan holde inde sådan hele tiden. Sådan. Den er god til sådan late game, har jeg hørt. Hvis man får sådan en virkelig god en af dem der. Dragons roar! What the fuck? Tyrants in the eye! Guys, det var til næste video. Hvis I godt kunne lide videoen, så kan I like. Subscribe, så længe siden. Bye!